Jeg har lavet en video med min Messi Football Soccer. Men den her gang vil jeg gøre det med min lille søster. Min lille? Okay, vi starter, da jeg har rykket mit checkboard. Ja, det gør jeg godt. Det gør Let's go. Kom så, Luna. Kom så. Jeg fik det, Simon. Ja. Ja, det klapper. Den klapper. Tag, kom ud. Det skal vi to. Min lille søster. Det fik det, Simon. Jeg ved godt, I ikke kan se det, men der er en boble lige i skammen. Når min lille søster lige sprængte den. Jeg fik det. Jeg skal ikke. Jeg skal ikke. Kunne I se det? Boble i skammen. Okay. Tak fordi I så den her video. Vi ses i næste video.